No, du kigger nu. Åh, oh, hvor sjovt. Nej, nu gør den det igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med min hund. Kameraet gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Kæft, jeg bliver træt af den, mand. Ellers er den flad og grin. Ej, Jacob, jeg skal til lige have det. Jeg skal lige have det. Stop, stop. Ej. Ej. Nå, du... Det må være... Ej, nu går den selv. Okay. Den var ikke død.